Godmorgen, folkens. Problemerne af rejsekortet er løst. Det er fordi, i forgårs, da jeg var til fodbold, så gav min rejsekort ikke at tjekke ud på Tempovej, da jeg sad på 350S fra Ballerup. Jeg klagede over til buschaufføren, og så ringer jeg til min far og få det lavet næste morgen. Og næste morgen ringede min far til rejsekort og få sige, at jeg nemlig kunne tjekke ud på Tempovej, fordi tjekudlæseren drillede. Og jeg blev straffet med 106 kroner, da jeg kom hjem. Men det fik vi så fik vi det lavet. De puttede 69 kroner på min rejsekort, som jeg havde tjekket på Stengård station i dag. Så jeg er på vej med mine venner til busbanden BB. Så vi ses senere. Hej.